Den her video er en introduktion til den app, der hedder Book Creator. Og Book Creator, det er en app, der kan bruges til at lave bøger, som kan læses på iPad. Når man har lavet en bog herinde, så kan man eksportere den til iBooks, som ligger herover. Og inde i iBooks, der kan man så få sådan en rigtig god læseoplevelse med den bog, man har kreeret herinde. Og det er altså tekst, billeder og film, man kan proppe ind i sådan en bog her. Og så dele den efterfølgende. Nu prøver jeg at åbne programmet. Når man kommer ind, så får man allerførst her en oversigt over de ting, man har til at ligge på herinde i ens Book Creator. Og hvis man gerne vil lave en ny bog, så starter man med at gå ned og trykke på det her plus hernede. Og så trykker jeg New Book. Så skal man så vælge, i hvilket format man gerne vil lave bogen. Og jeg vælger det første herover. Så er det mit arbejdsbord, der åbner op her. Og det her, det er altså ikke den her måde, jeg skal læse bogen. Det her, det er den her måde, jeg skal lave bogen. Og det, jeg får her først, det er jo som en forside. Og nu vil jeg gerne lave en bog her, der handler om 2. verdenskrig. Så det kunne jeg godt tænke mig, at jeg fik som overskrift eller først. Jeg går herop på plusset her. Og så vælger jeg at sætte et stykke tekst ind. Add text. Og her skriver jeg så 2. verdenskrig. Det stykke tekst, det kan jeg så flytte rundt her på forsiden, som jeg vil. Og jeg kan også gøre det større. Og det gør jeg ved at gå op og trykke på i'et, som lå herop. Og så kan jeg så trække den her bjælke her, for at gøre den her tekst større eller mindre. Jeg vil gerne have den så stor her. Og jeg vil også kunne vælge en anden skrifttype hernede. Jeg kunne tænke mig en skrifttype, der ser sådan her ud. Så trykker jeg ved siden af rammen her, når jeg er færdig. Og nu står det så på 2 linjer, men så kan jeg lige justere ved at hive de her blå prikker, hvor stor min tekstramme skal være, og så burde jeg lige kunne få plads til det her. Godt. Nu vil jeg så også gerne have, at min forside har en farve, så trykker jeg her på forsiden, og så trykker jeg igen op på i'et heroppe. Og der kan jeg så vælge Page Color. Alt efter hvad det er, jeg har markeret, får jeg muligheder for at vælge forskellige funktioner op på det her i heroppe. Hvis det var teksten heroppe, jeg havde markeret, nu prøver jeg at trykke på teksten, og så trykke på i'et igen. Og se, så er det nogle værktøjer til at ændre teksten. Og hvis jeg så trykker ud, og bare trykker på papiret, så er det så værktøjer til at ændre papiret. Så, men jeg vil så også gerne have et billede ind. Og igen, så skal jeg hente noget ind, og det er det plusset, jeg bruger. Så nu trykker jeg på plusset, og så vil jeg gerne ind og finde nogle af de billeder, jeg har inde i min kamerarulle, inde i Photos. Så der trykker jeg. Og her har jeg så været inde og hente nogle billeder på forhånd fra Google, der passer til, det her, til den her bog her. Og dem har jeg simpelthen bare været inde og hapse ind på Google. Og jeg vil trække de blå prikker og gøre billedet større, og nu får jeg så nogle hjælpelinjer frem her til at kunne placere. I ser, der er en grøn hjælpelinje i midten, og der dukker også en frem, når jeg nu fører den op her, til at placere den her, det her billede her bedst muligt i midten. Jeg synes, det står rigtig godt der. Det er min forside. Og nu vil jeg så gerne videre i bogen, så der trykker jeg hernede på Next. Hver gang jeg trykker på Next, så tilføjer jeg sider til den her bog her. Nu skal jeg så have noget tekst ind. Og jeg trykker igen op på plusset, og så trykker jeg Add Text. Og nu kan jeg så godt sidde og skrive noget tekst, og jeg har så godt nok lige været inde og hente noget tekst her også. Så det sætter jeg lige ind her. Det er noget tekst, jeg også har været inde og hente på nettet. Og så trykker jeg Done. Og nu bliver det her kæmpestort og fylder hele, det fylder alt for meget her, men det er fordi, at den sidste gang, vi arbejdede med tekst, der ville vi gerne have det stort, fordi det var overskrift. Så for at ændre det, så går vi, nu har jeg markeret teksten her også, nu går jeg op og trykker på i'et, og så kan jeg lige gøre teksten mindre, så den passer. Jeg tror, det er meget godt. Og så trænger jeg de blå prikker her i rammen for lige at få det her til at passe. Måske sådan der, så kan det faktisk godt blive lidt større, synes jeg. Sådan der. Sådan der. Nu kan man så se, at nogle af de her tekststykker, de er blå. Og det er fordi, det er noget, jeg har været inde og hente inden for Wikipedia. Hvis nu gerne ville have haft, at det her det ikke var blåt, altså det er fordi, det er links, der er markeret her, så kunne man allerførst have lagt det ind i ens notesbog. Altså den bog, vi har her.
Nu skal jeg lige finde, hvor har jeg den henne. Jeg har den heromme. Den her bog, hvis man lægger det ind der først, og så kopierer det derfra igen, så bliver de her links fjernet. Det kan jeg lige prøve at gøre. Nu åbner jeg notesbogen og laver en ny note. Så trykker jeg sæt ind her. Jeg er så inde og henter tekst inden for nettet, kopierer det, og så trykker jeg sæt ind. Så ligger teksten her, nu kan I se, nu er der ikke noget, der er blot, nu er der ikke nogen links. Så trykker jeg igen og trykker vælg alt, og trykker kopier. Så går jeg tilbage til Book Creator. Går ind igen her. Og nu kan jeg så prøve at oprette et nyt tekststykke igen herover, add tekst, og så trykker jeg sæt ind. Og så får jeg her, nu skal jeg trække den her over på den modsatte side, og lige gøre den lidt større. Sådan her. Så passer den cirka. Nu er der ikke nogen blå markeringer her for links. Det var simpelthen fordi jeg først lagde det ind i notesbogen. Godt, nu skal jeg lige have det til at passe, det er vist fint sådan der. Så det vil jeg faktisk hellere have end det tekststykke, jeg havde før. Så nu vil jeg gerne slette det tekststykke, jeg har herovre til venstre. Så jeg trykker på det, trykker op på i'et og går ned i bunden og trykker på delete. Hernede i bunden hernede. Så kan jeg så flytte mit tekststykke uden de markerede links herover. Godt. På den her side her, der vil jeg så også gerne have et billede. Og jeg vil faktisk også gerne have noget video. Så nu går jeg herop og trykker på plusset. Jeg går ind i min kamerarulle igen. Og derindefra, der finder jeg så et billede mere. Jeg vil gerne have det her billede af den her tank her. Det sidder her øverst. Derudover så vil jeg gerne have en video. Jeg går igen ind, og videoen har jeg også til at ligge inde i min kamerarulle. Og jeg har et video til at ligge her. Af nogle fly. Og nu skal jeg lige trykke use her. Nu programmet gjorde sådan, at videoen kunne bruges her i programmet, og så trykkede jeg use, og det kunne man ikke lige se på den her video. Jeg trykkede også lige pause, men det var fordi, at det var koblet til computeren på den her måde, men videoen er altså importeret på den måde ved at hente den ind for kamerarullen, og så trykker man use. Og hernede der har jeg sådan en video nu, og den kan jeg også lige gøre stor. Så den her video, den vil man altså kunne se ind i bogen. Den her video, det er nogle fly, der Der kommer flyvende her, og den fly fra 2. verdenskrig. Og den har jeg simpelthen optaget ved at filme på en computerskærm, har jeg så filmet et stykke film inden for YouTube. Så det er en måde at få sådan nogle gamle klip ind i sådan en bog her. Godt. Lad os sige, at det her det er den bog, jeg gerne vil udgive. Jeg kunne lave en masse andre ting her, jeg kunne skrive noget mere tekst selv, og jeg kunne også lave noget oplæsning. Det var jeg faktisk lige skulle prøve at gøre det her til sidst. Ved at trykke på det her plus igen, så kan jeg gå ned og sige add sound hernede. Og så får jeg mulighed for at optage nu. Og nu kan det være, at jeg ikke var så stærk til at skrive, at jeg faktisk gerne, i stedet for at skrive en hel masse, vil optage det, jeg skrev. Og det kan også være, at jeg tænkte, at jeg faktisk gerne bare ville sørge for, at der var en oplæsning af den tekst, jeg havde herovre. Og så har jeg altså mulighed for at lave en oplæsning af teksten. Men det vil jeg ikke lige gøre i det her eksempel her. I stedet for, så vil jeg gerne udgive min bog nu, og den vil jeg gerne udgive ind i iBooks, så man får en god læseoplevelse af den derinde. Det gør jeg ved at gå op og trykke på den her firkant med pilen ud af. Trykker jeg der. Og nu kan jeg så vælge en masse programmer, hvor jeg egentlig gerne vil åbne den her bog. For at få en god læseoplevelse af den, så vil jeg gerne åbne den i iBooks. Men lad os nu sige, at jeg gerne vil dele den. Og hvis jeg nu var elev, og jeg gerne vil dele den med min lærer, så en meget nem måde at gøre det på, det var egentlig, at jeg lagde den ind i Dropbox hernede. Og vi så havde en mappe, vi delte med hinanden ind i Dropbox. På den måde kunne lærer og elev meget nemt dele bøger med hinanden. Men nu åbner vi den altså ind i iBooks. Nu trykker jeg der. Og så bliver iBooks åbnet op her, og det der så bliver arbejdet på, det er så at få åbnet den her bog. Og der bliver bogen så åbnet, og den kan jeg så bladre i her. Rigtig, rigtig fint lavet, så jeg kan bladre i den. Jeg kan se billederne, jeg kan trykke på play og se videoen. Jeg kan der også gøre videoen stor, hvis jeg vil. Så det er altså en måde at arbejde med Book Creator.